PG7. Sæt dit eventyr i højeste gear med Skylanders Superchargers. Hey venner, jeg hedder Travis Pastrana. Hvis du kan nævne et stunt, så har jeg udført det. Men de her nye gutter, de her Skylanders Superchargers, de sætter et helt nyt niveau. Fartøjer, der er for mægtige til denne verden, er kommet til Skylands. Nu kan du køre, flyve og dykke i de helt nye fartøjer til lands, til vands og i luften. Mere kraft. Mere fart. Mere eventyr. Driv ondskaben til vanvid. Nye spil. Skylanders Superchargers.